Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen. USA i Portugal. En spændende kamp. Hvad ja, tænker I? Det må man sige. Luke han kommer over fra Portugal, så det kan være, han har noget. Han kan være, han har noget indsat. Jeg siger en Portugal, så Jeg vil også tro, det bliver en Portugal. Bliver Ronaldo klar? Det er ikke, altså seriøst. Det ved jeg ikke. Det er du ikke her med. Hvad? Jeg tror, det er en af de sidste kampe i gruppen. Det er ikke rigtig godt. Det er ikke rigtig godt. Så jeg tror, han bliver klar. Ja. Men så laver han en basse. Portugal, så ser vi. Så Argentina er Iran. Det er jo en af favoritterne mod, hvis vi skal være flinke, kalde dem underdogs, Iran. Hvad tror I, den kamp slutter? Der er ikke i tvivl. Nej, den løber Argentina med. 3-4 tror jeg. Jeg har en plus til Di Maria også. Ja. Jeg tror, han bliver rigtig god. Aguero. Aguero, ja. De har en farlig opgave. De vender stor. Men de lukker også mål ind med den defensiv. Ja, men Iran har ikke... Iran. De kan ikke lukke dem op. Så Argentina sejr. Ja. Så er det med det, ja. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.